Der er to slags proportionaliteter, lige fremme og omvendte. Jeg starter med lige frem. En funktion med en forskrift på formen y lige med a gange x er en lige frem proportionalitet. A skal bare være tal. Det er også en særlig form for lineær funktion, fordi det lineære hedder y lige med ax plus b, og her er b'et bare 0. Så jeg ved, at grafen er en ret linje. Jeg tegner lige et koordinatsystem, så den går simpelthen sådan her ud. Og jeg ved også, at a er hældningen. Så hver gang jeg starter et tilfældigt sted på grafen og går ind ud, så skal jeg gå a op, før jeg møder grafen igen. Hvis det er en aftagende funktion, skal jeg gå a ned, før jeg møder grafen igen. Der er en form for at finde a. Man kan finde hældningen bare ud fra et punkt på grafen. Og formen ser sådan her ud. For en ligefrem proportionalitet med forskriften y lige med ax plus b, hvor man kender et punkt på grafen, det hedder x1, y1, så gælder, at man kan finde hældningen ved at bare dividere y-værdien for punktet med x-værdien for punktet. Det vil jeg gerne bevise. Her har jeg lige punktet x1, y1. Fordi punktet her ligger på grafen, så passer det ind i forskriften. Det vil sige, at hvis jeg lige sætter min x-værdi her ind på x's plads, så står der a gange x1, og jeg ved, det giver y1. Så jeg ved herover y1. Og jeg vil gerne finde formen på a, så isolerer a. Jeg får gange et tal væk ved at dividere med det på begge sider lige stegnet. Så jeg dividerer lige med x1 på begge sider. Når jeg dividerer med x1 her, så forsvinder den, der står bare a tilbage. Og så skal jeg også tage det, der stod før, og dividere med x1. Og så fik jeg den form, som jeg lovede. Den anden slags proportionalitet, der findes, er omvendt proportionalitet. Definitionen på, at en funktion er en omvendt proportionalitet, er, at det har en forskrift af typen y lige med b divideret med x, hvor b er et tal. Og der er simpelthen også en formel for, hvordan man kan finde det tal, der står i forskriften her. Og vi forestiller sig igen, at vi har et punkt på grafen. For den funktion herover, så kan man finde b'et ved at bare at gange de her to koordinater med hinanden. Det vil jeg gerne lige bevise. Ligesom før, når jeg ved, at det her punkt ligger på grafen, så passer det ind i forskriften. Så jeg kan sætte lige min x-værdi ind her, og så ved jeg, at jeg får y1 som y-værdi. Nu vil jeg gerne have isoleret b, så jeg skal have dividere et tal væk. Det får jeg væk ved at gøre det modsatte af dividerende med gange. Så ganger med x1 på begge sider, så sker der det, at den går ud med det her dividerende med x1, så der står kun b tilbage. Herover stod der et y1, og det skal jeg lige have ganget med x1. Og så får jeg den her form for b, som jeg lovede. Nu vil jeg gerne kigge på graferne. Den her over, den vidste jeg var en lineær funktion. Jeg fik lige tegnet den lidt forkert, for jeg kan se, at b var 0. Så jeg ved, at en lineær proportionalitet, den skærer i 0,0.
Grafen for en omvendt proportionalitet ser faktisk sådan her ud. Jeg kalder det en hyperbel. Vi ser kun på den del af grafen, hvor x er større end 0. Altså er der faktisk en gren herover. Når vi snakker omvendt proportionalitet, kigger vi tit kun på den her del. Grunden til, at jeg ved, den ser sådan her ud, er, at en omvendt proportionalitet egentlig også er en særlig fin potensfunktion. Fordi jeg kan omskrive det her forskriften til, at jeg lige først bruger en brøkregneregel, der siger, at jeg kan sætte sådan et tal i tællerne ned foran. Så står der kun et tal tilbage heroppe. Og 1 divideret med x er også det samme som x i minus første. Og nu ligner det en potensfunktion. Det ser jo sådan her ud. Men så ved jeg bare, at det a, der er her, det skal være minus 1. Når jeg har de her formler for at finde konstanterne i den lineære, i den ligefrem eller omvendt proportionalitet, så kan jeg også regne opgaver med det. Så hvis nu siger, at jeg har en ligefrem proportionalitet, og jeg kender et punkt på grafen, det hedder 3,12. Og jeg ved, at x er 5, og skal finde den tilhørende y-værdi, og jeg skal finde den x-værdi, der svarer til y lige med 40. Så finder jeg lige hurtigt forskriften, fordi jeg har en formel for a. Det var den der, der bare dividerer de to koordinater her. y1 divideret med x1. Og så siger jeg, at det her 3 divideret, 12 divideret med 3. Det gav 4. Så forskriften, den var jo på form y lige med a gange x, så jeg har fundet a. Så det her er min forskrift. Og så kan jeg regne den her opgave, når jeg kender den her forskrift, og jeg bare kender x af 5, så siger jeg y er lige med 4 gange x-værdien, der var 5, så den giver altså 20, så hedder det så 20 her. Den her opgave, hvis jeg ved y er 40, og jeg ved min forskrift her er y lige med 4 gange x. Skal jeg lige tænke mig om, så sætter jeg lige 40 ind på y's plads. Og jeg skal finde x. Det kan jeg jo gøre ved at dividere med 4 på begge sider lige stegnet, fordi det er modsatte gang med 4. Så nu har jeg fundet ud af, at her står 10. Tilsvarende, så fandt jeg også en, kan lave en anden opgave med en omvendt. Så det her det var lige frem. Omvendt. Så jeg også lige har sådan en opgave her, hvor jeg kender også bare et punkt på grafen. Og det punkt, det kunne jo også være 3,12. Og det kan være, at jeg kender, at x er 4, og skal finde y-værdien. Og jeg skal finde den x-værdi, der svarer til y lige med 12. Jamen, jeg kender formen for b. Den var jo, tag x og y-koordinat for en kendt punkt. Ja, det er gangetegn. Og jeg tager det her punkt, x-værdien. Så jeg kan finde forskriften. Den var jo b divideret med x. Så her bliver forskriften y er lige med 36 divideret med x. Så når jeg skal løse den her opgave, så sætter jeg jo bare 4 ind på x's plads. Y er lige med 36 divideret med 4. 19, 27, 36, det giver 9. Og jeg kan også gå baglæns. Så jeg ved, y er 12. Så sætter jeg lige ind i forskriften her, så står 12 over på y's plads. Når jeg så skal finde x, så ganger jeg lige x med x på begge sider lige stegnet.
Vi er kun interesseret i x større end 0, så vi skal ikke tage hensyn til, at x skal blive lige med 0. Så vi må godt gange med x på begge sider af ligestegn. Så står der kun 36 tilbage herover. Der stod 12, nu ganger med x. For at få x til at stå alene, så skal jeg lige have gange 12 væk. Så gør jeg det modsatte, nemlig dividerer med 12. Og 12, 24, 36, det giver 3. Så nu ved jeg, at jeg giver 3. Thank you.